Det er Andreas. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Og der er der noget. Ja. Indledning fra den Indledning, jeg kommer derovre, så jeg lige kan være med en gang. Ikke kig ind i kameraet, ikke kig ind i kameraet. Indledning. Det var det, vi snakkede om før med at få dem, der læser. Du skal fange dem, der skal til at læse det her. Det er jo mig og Anders. Nej, det var ikke det. Sorry. Indledning. Lørdag aften, når det er fuld underlag. Drengene, de har ramt den, så det er fuld underlag. Jeg giver dem ikke en chance, når jeg er fuld underlag. Og mig, jeg klipper hele branchen, så det er fuld underlag. Jeg behøver ikke at sige noget. Deres tid er forbigået. De troede aldrig, jeg ville blive MVP. kniver. Hej, hvad laver du? Hvad? Terræn. Terræn. Det er lørdag aften, når det er fuld underlag. Drengene, de har ramt den, så det er fuld underlag. Jeg giver dem ikke en chance, når jeg er fuld underlag. Og mig, jeg klipper hele branchen, så det er fuld underlag. Jeg behøver ikke at sige noget. Deres tid er forbigået. Se, her har vi jo en gut, som vi lige skal have en snak med. Hvor er du henne til aften? Jeg var ikke lige til stede. Okay. Fordi vi havde over at spise pizza. Men man skal Altid være til aftensmad. så hvorfor gjorde du ikke det? Det var faktisk også allerførste gang nogensinde, har jeg ikke kom til det. Hvorfor? Det ved jeg ikke, vi var sådan 5, der lige havde spist. Altså. Så blev I alle 5 væk, eller hvad? Ja. Det gjorde I. Nej, også, eller hvad? Nej, jeg var... Hvad så, har du så tænkt dig at spise 2 gange aftensmad i morgen? Jeg vil prøve det. Hvis jeg kan hoppe med til Semi, så vil jeg prøve. Så har du bare startet af, i stedet for at være til aftensmad. Den energi, du har brugt på at starte af, i stedet for at være til aftensmad, den kan du måske bruge ned i køkkenet i morgen tidlig. Jeg har altid brug for hjælp dernede i morgen tidlig. Er der fuld 8 af det? Hvad tid er det, man skal med i køkkenet? Det er 6:40. Det skriver jeg der på... Rose i morgen. Ikke 6:40, jo. Kan vi ikke? Iskoldt. Nå, Det er morgen. Du skal jo ikke spise... Du skal jo ikke skrive OSU kl. 6:40 i morgen tidlig. Er det det her køkken hernede? Ja. Er det løgn, er det ikke? Møder du ind dernede i morgen tidlig 6:40? Sahib, jeg gadeplan, jeg bliver nødt til at blive her. Jeg går stor